jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, for nu ved I også det. Når det er bare med at få gået i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Sandsynligvis blot en PC.